Ja. Og så til det sidste kast her, vi skal øve. Det er omvendt baghåndskast. Og grunden til, at man kalder det omvendt baghåndskast, det er fordi, at vi har et omvendt greb i forhold til baghåndsgrebet. Vi har, i stedet for at have vores tommelfinger øverst nu, så har vi den faktisk nederst. Og så har vi de 4 fingre heroppe på toppen. Og det er egentlig det, man kalder et standard greb til omvendt baghåndskast. Jeg gør så det personligt, at jeg faktisk sætter mine pegefinger ned her, for at stabilisere frisbee. Og det synes jeg hjælper mig til at få et mere en mere stabil kurve på frisbeen igennem luften. Og det, som også er vigtigt, når man så kaster sit omvendt baghåndskast her, det er selvfølgelig, at vi får håndledet i spil. Vi er aktive med håndledet, laver forspændingen, så det vil sige, at man trækker tilbage med håndledet her, og selvfølgelig kører underarm igennem. Lidt ligesom hvis man har prøvet at kaste en diskus i atletik. Det er lidt samme system. Og man kan sige, at formålet med det omvendte baghåndskast, det er egentlig ikke så meget andet, end at det kan være lidt lir til et trickshot. Det er ikke noget, man bruger så meget i kamp. Men hvis det er, man udfører det rigtigt, så kan man få et rigtig godt svæv på frisbeen. Og det vigtige er også, at når man kaster omvendt baghåndskast, så gør vi ligesom når vi kaster forhåndskast, vi sætter vores højre ben forrest, hvis det er højre hånd, vi kaster med. Så det ser nogenlunde sådan her ud.